Hvad er din yndlingsfarve? Grøn. Hvad hedder du? Hvad er dit efternavn? Nielsen Jonsson. Det har vi spurgt om. Er du i forhold med nogen? Ja, Hvem? det synes jeg kan svare på. Jo. Det er et meget vigtigt spørgsmål. En, der går i din klasse. Det er et interview, sig så navn. Niklas. Okay, Niklas. Lad os hellere hente ham ind. Niklas, din store so! Se, du kender ham godt. Han er vist lidt døv. Hvorhen sætter man på pause her? Nå, det ved jeg ikke. Lad os lade blips det. Kig. Jeg dør. Nice. Spil lige lidt mere død. Kom så, lidt mere død. Ja, godt. Godt interview.